Hej og velkommen til Geotopnørd. Her skal jeg lære lidt om jordskælv, tsunamier og jordfaldshuller. Nu skal jeg lære lidt om jordskælv. Hej, nu skal vi lære noget om jordskælv. Jordskælv kan opstå på flere forskellige måder. De kan opstå ved, at man kan se nemt her. De gnider op hinanden, så de gør sådan her. Så vil der komme rystelser. De kan gøre sådan, hvis de støder sammen, så siger det bang, og så kommer rystelser. Og så kan det ske ved, at de kører sammen igen, men så gør sådan der, så der kommer et bjerg her. Og så kan der komme, hvor det sker, hvor de går op, og så rammer mod hinanden, og så bagefter går op i sådan en trekant. Og igen bliver det til bjerg. Og til sidst kan der komme rystelser, hvis pladerne de rykker sig fra hinanden. Ja, det var det. Vi skal også høre lidt om tsunami. En tsunami er jo en kæmpe bølge, der kan komme på mange måder ved jordskælv og meteorer og sådan, som vi skal se nu her. Tsunamier, de er frem som for eksempel når der er jordskælv under vandet. Altså, så Jakob har vist, at jordskælv kan foregår på flere måder. Men tsunami, så er det normalt, at der kommer en stor bølge, når jordskælvet sker, at både den ryster, men så også når det får skubbet sig op. Hvis den lige rykker tak op, så flytter den en masse vand, der er her. Så vi kan se. Hvis jeg prøver at putte bladen ned i her, i vandet, og så er den under vandet. Så hvis den giver sig et stykke op, så sætter den en stor bølge afsted. Så skyller folk ned. Der kommer også tsunamier, hvis der nu er et vulkanudbrud under vandet. I kan se med eksplosioner eller noget skyder afsted, så kan det flytte meget vand. Vi har prøvet at se, at vi kunne lave en lille vulkan med sådan en fontæne, vi vil prøve at få til at brænde under vandet. Så skal vi lige se, hvor dybt det er her de forskellige steder. Vi bliver nødt til at få det ned. Det kan godt være, at I ikke kan se en stor bølge nu, men det er fordi, fontænen jo ikke laver de store eksplosioner. Så vi kan se, kommer der små bølger derhen. Tsunamier kan også ske, når der kommer en stor meteor ned. Kan jeg ramme i vandet, ligesom kaster en sten i vandet. Hej, nu skal jeg fortælle om jordfaldshuller. Jordfaldshuller, det er sådan noget, som når man, nogle huller, der kan komme, hvis der er et kalklag i jorden, så sådan noget vand, der skyller væk, så kommer der et kæmpe stort hul. Ja, nu vil vi så lave et jordfaldshul. Emil putter ballonen ned i hullet, for at vi ligesom får et sted i hullet, hvor der er luftrum. Det kan vi sætte med sand her. Med lidt hårdt. Når Emil nu springer ballonen, så kommer der jo et luftrum nede i sandet, ligesom et jordfaldshul, når der er noget kalklag, der er blevet skyllet væk i noget vand eller noget. Så nu er det sådan, nu kan det styrte sammen, hvad sekund det skal være. Det kan være, at det kan tage flere år, for det styrte sammen, eller lidt tid. Emil prøver at lægge lidt pres på, så vi kan se det. Bum, så styrer det sammen.